Hej, det er det part 4, juppi! Ja, yeah, den her gang har vi fået plovdrengen med. Og hvis vi når til mindre runder end part 3, så bringer plovdrengen uheld. Ja, det er det, han gør. Ja. Hvad skal snakke med? Nej, det skal jeg ikke engang med. Woohoo! Hey, er der nogen af jer, der er julefærd i morgen? Og Pony, du overlevede rent faktisk hundene. Ja. Det er faktisk overdrevet. Mm. Hey, er der nogen af jer, der er juleferie i morgen? For det er jeg. Nej, jeg er først juleferie på onsdag. Altså, jeg er bare... Jeg har bare i morgen. Hvad? Vi har altså juleferie på tirsdag. Ja, men vi skal først til skole. Ja. Ja, det sker jo også, når jeg er juleferie i morgen. Nå ja, okay. Vi skal på tirsdag ligesom kæmpe. Fuck camper, man. Okay. Og ja. Bare sådan nu i det blå, ja. Fuck camper. Det er virkelig godt tid. Ja, lidt senere, ikke? Snak om det her okay, i en video. Okay, hey, Pony, er din færdig med at... Er din fuld? Næsten. Den er næsten nu. Og lad mig gætte, camper er allerede fuld. Og... Ja, men op på 31. Magnus' den er ikke fuld. Ja, gætter jeg på. Den er næsten. Det er fint. Waiting for other players. Waiting for other players. Magnus, du har et bedre grafikkort end mig. Du er også bedre end mig. End mig. Hold mig. 43. Sådan der. Ja, vi er fire. Juppi. Husk nu knife i første runde. Gonna have to get the power on. Og i anden, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Give me your penge, man! I need your money! Pony, kan du ikke lige skrue lidt ned på din mic? Ej, lille skrue. Jeg har ikke rigtig nærmest så mange år. Var det her bedre? Nej. Jeg kan ikke lige nu. Nu! Jeg er lige spilling, så det er lidt svært, ikke? Ja, det er okay. Vi vinder os til det. Vi overlever. Er du bare sigtig med sin knife, og du fucking griner? Wee! Call of Duty back up, zombies! Er fedt. Og du skal suge en granat hos dig. Jeg har bitchpeng. Lollipop, det betyder slikkepenge. Du må nemme op, og du slikkepenge ind. Et år videre, op og venstre og højre. Nu får du den lidt. Slikke, slikke, knide ned og halse, gerne knide, hvis den ikke knide ned, skal der slikkes mere til? Ja! Yeah. Åh, oh, den har flest penge nu! Yeah. Jeg har tredje flest... Nej. Boom! Tredje flest point. Nej, nu er jeg sidst igen. Ejo, der kommer ikke så mange hen med mig. Like, nej. Okay, jeg går op og åbner. Allerede? Nej, vi skal da vente lidt. Det er da lidt for stærkt. Ja, vi venter til rundt 4. Undskyld, har jeg åbnet. Ja, men rundt frit... Ja, nu kommer der bare flere. Ja, det var godt. Så får vi også flere penge. Ja, også lidt sværere. Sådan der, nej. Jeg åbner igen. Sådan der, camper. Godt, du følger med mig. Need the oh, juice. Knee deep in zombie shit with no ammo. Fuck. Glorious. Hvem er oppe, mand? Camper, du er også bare en noob. Camper? Hallo? Løj, så siger du... Nej, du slår jer! Jeg kan tage lidt. Ja, tak for ammo. Tillykke. Bare du kan komme og hjælpe mig. Skal du have red antlejen? Instakill, tag instakill. Instakill! Ja, yeah. Man. Hvad er nogen, de siger? Dør, ja. Løj! Ja, vi kan nå at redde dig, Stille! Ja, vi redder hans liv. Vi har også en røv der lige der. Jeg kører med en shotgun. Please.
I have no job. Køb shotgun alle sammen. Så bliver jeg ikke. Pins, ja. Jeg har ikke råd. Jeg kan ikke køre på den nære til at dræbe mig selv. Jeg gider sgu ikke have shotgun. Jeg mangler bare 2.000, og så har jeg råd. Jeg vil hellere have ham her. Mega nogle flere granater, ja. Det var godt. Haha. Ej, jeg kan ikke dø. Er du tælle? Fuck lige med at tage min zombie din. Det er mig, der tager hernede. Gå væk. Ja, jeg tager oppe. Gå væk med jer. Mars, væk med dig! Væk med dig, hun! Væk med dig! Hallo, jeg vil også have et vindue. Eller en dør, faktisk. Åh, fuck, man! Fix nu! Hallo, du er på din clown! Fuck dig, man! Få dig et nyt liv, camper, man! Hvordan kan vi? Jeg har altså ikke noget. Jeg har ikke spyd eller noget. Jeg må svare, at jeg får nogle live-e, man! Oh my god! Åh, oh, shit! Det er en, der ringer til mig. LOL! Skal du se, ikke have gjort. Der er du bare bedre at løbe. Pas så, skynd. Gode Magnus. So they got a little left. Hvem var lige syg der? Ikke dig, jeg har ikke. Og det siger jeg nu. Wiiiiii. Au. Åh nej. Der er flere granater. Er det? Ja. Nej, det er først i næste runde, som de der kommer. Vi stiller os, eller vi dropper. Seriøst? Lol. Camper, hvorfor gjorde du det? Jeg vil dræbe mig selv. Hvorfor det? Fordi jeg kan. Hvad sagde du? Fordi jeg kan. Nu ved vi, hvorfor han er nye. Jeg vil dræbe zombier for granater. Giv mig nogle granater, zombier. I need to find some letter. I'm gonna get bored here. Jeg troede døde tysker havde våben og granater. Oh fuck, man! Sit, bitch! Oh, yeah. Giv mig nogle granater. Not for you, my zombie friend. Ja, der vil give mig granater. Hvad skal jeg ammo? Skal noget have ammo? Ammo, son of a bitch. Der er ingen grund til vold, vel? Shut up, okay. Der er ingen grund til vold, vel? Luk dig. Hey, player! Okay, nej, den der! Yo, zombie! Jeg har flere hits, jeg har da... Oh, kills. Jeg har ikke nogen hits, jeg. Jeg har 4 hits på. Det dummeste er at købe ammo. Når man lige kommer hunden i næste runde. Ja, jeg har 4 hits. Shotgun! Jeg lægger op. Jeg lægger. Kan du lægge? Fuck! Det er godt brug mig min. Ja, så er der en armor.
Pony, så drejede det. Det havde jeg virkelig meget brug for. Jamen, går vi videre? Pony? Woo! Shit, man! Skal vi gå videre, eller hvad? Ja, ja. Jeg tog lige støj. Andreas, du er oppe. Så mangler vi plov. Så du også mange penge. Åbn næste år igen. Og så holder vi her i noget tid. Åbn næste år, skønt, skønt. Ikke tage power, ikke tage power. Nej, vi skal ikke tænde. Jeg skal bare lige over. Jeg holder her på, hvem holder de to vinduer? Hvem holder de to vinduer? Hvem er bare her, jeg vil sige med dig, camper. Åh, hvor dejligt, det er 16. Sidder til at få nogle penge, Tony. Ja, mig er fortsat bare med. Kaboom! Læg dig ned, så er du bedst, så gør det. Nej, jeg kan ikke lægge nu, for hvis der sker noget voldeligt, jeg sætter mig bare. Glad to see your luck has been up, Rick Toppin. Ja, ja. Kan jeg også? Skal ikke se mig i vej. Hvorfor skal jeg bruge penge af det her? Ja. Det er måske ikke så godt. Ammo. Vent, alle sammen laver. Nej, jo, det gjorde jeg. Sorry. Der er hurtigst muligt tal, som sådan noget dumt. Rigtig, rigtig dejlige penge af det her. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Jeg sparer meget, så ikke får en dyr sig. Og der kommer flere mange herovre. Nej, der kommer ikke mange over mig. Kommer 7-8 stykker over for mig. Der kommer mindst 100 over for mig. Ej. Okay. Jeg ved, at det er sådan en bevare. Hvor er det egentlig heldigt, at jeg fik så mange nækker lige der? Jeg ved, det var lidt dumt camper, det der. Jeg ved, om det er sådan en biograf eller teater eller sådan. Det er det. Ja, okay. Det er stærkt. Hey, zombie, what time you got there? Oh, sorry. Jeg er zombie-gamer, men jeg ved ikke, hvordan det er, man kan gå med zombie. Eller hvordan det er, man dræber zombier. Men jeg spillede det i 5 år. Men jeg spiller 25-7, så jeg kan finde ud af... Hvis den her var for lang, så laver vi en part 2 af den her. Åh nej, så vi er nødt til at skrive part 4, part 2. Part 4, part 2? Ja, fordi der, det kalder, den her, det er part 4. Så vi er nødt til at kalde part... Ja, part 4, det er 1. They don't hold together so well, do they? Hvis vi går virkelig langt, så skal jeg ikke bare halv time, fordi så vil jeg ikke, hvor langt tid vi tager op. Bare brug et skud! Ja. Eller man kan jo bare bruge en sin pistol. Jeg har ikke nogen pistol. Jeg synes, jeg er ved at have mange penge. Ja, gem det til os. Penge? Hvordan skal jeg gemme penge? Næ, vi gider ikke gemme det til jer. Nej, vi selv, vi skal. Mig og Pony arbejder sammen. Eller fix det, men det her, det er mig, jeg er camper stod det her. Hvorfor tror du, at jeg nu er camper? Ja, fordi jeg godt kan lide camper. Og jeg er out of camper. Ja, jeg har 5.000. Jeg har 6.000. Jeg skal opgradere, så det er surt. Blære, numse. Fuck, du får penge hele tiden, mand. Jeg har 4 skud tilbage i den her. Hejja. Jeg er ninja. Giv mig armen. Der kommer bare ikke nogen zombie herovre. Giv mig gata. Nu skifter vi rundt, så. Nu tænder vi altså power. Nej. Hvorfor ikke? Vi skal først have nogle gode våben, eller dør vi bare. Vi kan ikke få nogle gode våben. Jeg opgraderer min M16, og da jeg får råd igen. Vi kan da ikke få nogle gode våben bare ved at blive her. Nå, men det er derfor, vi skal købe her. Hvem var det, der lige? Hvad er en? Okay, så er vi nødt til at klare det. Hvem tændte poweren? Ja, hvem har fået det sang? Ja, ja. Godt arbejde. Oh yeah! Oh. Oh no, Armo, jeg har 3 skud tilbage. Jeg overvejer. Så. Au! Hvad jeg ikke så med. Pas på ryggen! Ja, hvem fanden har der for helvede? Oh my god, nu skal jeg opklare mig. Oh, fuck! Kom, Magnus, vi skal nok redde den igen. Oh god! Har jeg ikke godt i, at det bliver meget svært, når det er med tænder på? Jo, no! Hvad er det, der tændte? Hvad er ved dig, Flo? Ved jeg ikke! Ah, fuck. Sorry, Andreas, du må klare sig.
vi til. Nu drejer den tilbage. Årh, hold så kæft. Det hører jeg. Ja, det er også på grund af grunden, mand. Jeg dør, men altså, i vidt. Hold din kæft, mand. Du skal bare lige vidt. Jeg dør ikke alene. Jo. Det er jo så part 4. Hej hej.